Jeg hedder Henrik. Velkommen til Strand Biler. Kom med indenfor. Vores mål er at give kunderne den bedste oplevelse, som gør, at de vender tilbage i butikken. Det gør vi igennem en overskuelig rådgivning og en betjening i øjenhøjde. Kvæg vores erfaring og store netværk i udlandet, så gør det, at vi kan hjælpe dig med at hente din drømmebil hjem. Så om du drømmer om en stor SUV, en grøn elbil eller noget helt andet, så kan vi hjælpe dig. De biler, vi typisk henter i udlandet, det er nyere, let tilkørte kvalitetsbiler med en masse udstyr i. Så skal vi hjælpe dig med en ny bil, så er I altid velkommen til at kigge ud i vores butik her på Hedevej 6 i Bramming. Ellers så er vi altid til at fange på mail eller telefon.